hello, internet people. Jeg håber, I har haft en god nat. Jeg skal vise skål. Vi skal ikke også. Det er sgu rart lige at være her til ordentligt til tid med bussen i dag, fordi i går, det var kraftigt med et helvede. Så det er godt at være oppe i ordentlig tid, og lige få lavet madpakke og gjort bum, alt det, man skal gøre. Sagde på en. Ej! Men da vi så var længere i systemet, snakkede vi om det, så sagde jeg. Jeg er kommet hjem fra seminariet af, og vi er sat med balls deep i grammatik lige nu. Ude på skolen, for satan, mand. Jeg kan bare godt mærke, at der er rimelig lang vej. Jeg ved godt, at det er nok noget af det kedeligste, man overhovedet kan snakke om på en vlog på YouTube. Men mother of God lige nu, det fylder bare rigtig meget. Og det er så crucial, at man får fuldstændig fat på det. Det er det bare. Og vi knokler ude på skolen, og det er hårdt. Og anyways, Nina, hun er jo i Aalborg i weekenden, og jeg er alene hjemme. Jeg tror lige jeg skal prøve at have lavet en video til noget til Daligital plus, at jeg skal jo vi skal jo til kraften snart til at repetere ude på skolen, så der fandme alle de ting der skal være styr på. Det er jo fedt, at der er alt muligt, så man ikke bare går og fedter hele tiden. Nu efter jeg sådan har set, hvor meget den der Sydfyn style video, den er gået viral i Danmark, så man kan sige, at på et eller andet plan kan man jo sige, at pengene var godt givet ud, fordi holy shit, altså nærmest hele Danmark har jo set den video. Hvis ikke på YouTube, så i nyhederne og på alle nyhedskanaler, og jeg så den sågar i dag, da jeg sad i bussen på vej ud til seminariet. Så altså, et eller andet har de jo gjort rigtigt, men jeg holder stadigvæk fast i, at mother of Jesus, mand. Hvordan kan et firma med respekt for sig selv tage 21.000 for sådan en gang horseshit på skærmen? Det er for sindssygt. Men altså, man kan jo så sige, det lykkedes, det virkede, og der er kommet masse publicity ned til Sydfynsområdet. Hvorvidt det har hjulpet, altså det skal jeg ikke kunne sige noget om, fordi vil jeg vælge Sydfyn, vil jeg tage til Sydfyn og være fotograf dernede, eller vil jeg være fotograf og video guy her i Aarhus? Altså jeg synes den falder ret nemt til højrebenet, og jeg må sgu sige, at også hvis man skulle vælge mellem København og Sydfyn, så umiddelbart vil jeg sige, at mulighederne er i København og Aarhus jo, men der er åbenbart nogen, der klarer sig fremragende på Sydfyn. Nu tror jeg ikke, jeg siger mere om det. What to eat? Det her, det er fucking... Det er, der er fucking mere jordbærkage. Yes. Fuld blokkekast. Point igen. Min kæreste, hun har bestilt Viaplay, eller købt Viaplay eller abonnement i en måned, fordi hun får det gratis, ligesom med Netflix og alt det andet. Og indtil videre, selvom det er nye serier, så har jeg det stadigvæk ligesom med Netflix. Det er sådan lidt, jeg sidder og kigger på alle de serier, og tænker, hvad fanden skal jeg med det? Altså, helt ærligt. De eneste serier, jeg har lyst til at se det i øjeblikket, det er House of Cards, hvilket jeg har set, venter på sæson 2, hvis der kommer sådan en. Og så venter jeg bare på det Game of Thrones afsnit, fordi alt det der Supernatural, Vampire Diaries, fandt det med Criminal Minds, Suspect Behavior og CSI, hvor er det evigt dårligt, altså det er fandme bare, altså det er åben benbrud på tv. Jeg kan slet ikke arbejde med, at der er så meget dårlig tv. Det er helt vildt. Nu ved jeg godt, at de sidste to vlogs, og det har bare været brok. Men for satan, mand, hvor bliver der lavet meget shitty fucking fjernsyn. Det er jo fuldstændig hjernedødt. Altså, og det der, jeg føler, der bliver længere og længere imellem, og jeg ved ikke, hvad der sker, men jeg føler også bare, at jeg bliver mere og mere kritisk. Altså, før i tiden, det synes jeg, at det var hyggeligt at sætte ned og se en 3-4 afsnit af How I Met Your Mother, men nu, jeg gider simpelthen ikke at se det.
det skal fandme være godt, for jeg gider bruge tid på det i øjeblikket. Old Man River. Jeg ved ikke, hvad der sker, men nu så jeg prøvede at åbne en serie, der hedder Boss, og det ligner noget House of Cards, men... Den nye sæson af Suits, Game of Thrones, det må godt bare komme lidt hurtigere, fordi... Fuck. So much shitty television. Det er helt fint. Når det ikke er hjemme, så er det jo mig selv, der skal stå for sådan virkelig at lave et eller andet lækkert. Og det er først noget, jeg sådan rigtig er blevet opmærksom på, at lave noget lækkert til mig selv, efter jeg flyttede sammen med Nina, fordi foodblogging, I kender jo alt det shit der. Og så er jeg også kommet i klasse med en, der hedder Martin, som er Mr. Old Man River, 28 år gammel, og han går sådan virkelig op i mad også og sådan nogle ting. Så det er sådan blevet lidt mere, jeg er blevet mere opmærksom på, at man skal ikke bare blive mæt, man må også gerne gøre lidt ud af det. Så nu tænker jeg, at jeg vil lave 2 bagels klokken 9:30 om aftenen, fordi jeg har siddet fucking... Det er ingenting. Altså, der er ingen på, og byen i aften bliver ikke til noget, og så jeg er sådan lige ved at finde mig selv til rette i lejligheden alene, og Nina i Aalborg og fest og sådan noget. Så. Ja. Okay, så min plan den er at lave 2 bagels hernede. Og zoom and zoom. Ja, 2 bagels. Og steg noget kylling på panden. Og put noget salat, noget chili, noget salattørn, noget cheese. Og så de her, når vi har fået min moster og onkel. Fuldstændig vanvittigt lækker. Jeg tror ikke lige, jeg kommer til at bruge remouladen. I hvert fald mayonnaisen. Så ender det jo, som jeg sidder og ser How I Met Your Mother og spiser min bagels alligevel. Whoop de fucking do. Men tak fordi I ses med i dag, og vi ses morgen. I kender shitet. Oh my god. Morgen internet people. Værste morgen, man overhovedet kan forestille sig. Vågner op ved, at min kærestes telefon, den ringer med hendes alarm. Og det er så lige en time, halvanden time senere, end hvornår min den skal ringe. Fordi min telefon, min iPhone, døde for strøm i nat. Altså, jeg har altid i opladeren om aftenen, inden jeg går i seng. Og så sidder den i opladeren hele natten. I nat,